Morten her, og i dag står vi offline, fordi at mit online gad ikke lukket ind, men tænker, at vi skal lave 5 easter eggs. Og den her er vist lige online også, og I kan lige se, hvor der er. Det her op omkring observatoriet, selvfølgelig kan jeg ikke vise jer hele mappen, fordi jeg ikke klarede den en skid. Så det her oppe i det her kryds. Godt vise jer det på under, men det er fordi, at de her viser, der ligger affald her, og det mener jeg ikke, der gør i online. Så hvis vi lige prøver at tage vores telefon og... skal vi... så ja, coasting under treat. Yes. Og det giver meget god mening, når der er så meget affald her. Og det er sådan, alle aviserne siger det. Også den der. Også den der. Jeg har kigget dem alle sammen. Og så er der også en søplante her, eller sådan noget, man kan finde under vandet. Så jeg tænker, at der har været noget. Så jeg er også gå ud og finde flere spor. Så er vi over ved det næste spor, fordi sådan nogle barbershops. Der er der en hel masse billeder. Men et af billederne... nu gik jeg for langt frem, tror jeg. Nej. Et af billederne viser... det er præcis det samme sted, som vi stod op ved havplanten. At der kan man simpelthen se, at byen bliver oversvømmet af en tsunami. Og en lille sjov fun fact, her den ene dag, der gik ind på internettet online, og så, altså, I ved, forsiden, altså, så man siger random, og så kommer der noget pis. Men så var der vist noget, der hed... hvor fanden er den hedder? Det finder jeg lige ud af. Jeg er tilbage, da jeg lige finder ud af, hvad det er. Så, det var den her hjemmeside. Det her, den hedder... Accept the Chaos, og hvis du så går herind på den... hvad fuck? Jo, her. Want to play God. Og så går man herned. Og så sådan her. Og så sådan her. Og så kan man så se, tsunami kills 200.000 mennesker. Og der er byen i oversvømmelse i en form af minimap. Det var simpelthen det første easter egg. Lad os komme videre til det næste. Hvis man tager herned i, hvad det hedder, fanden er det, La Mesa, eller El Burro Heights, så er der et kæmpe varehus her. Og når man kører ind her, så ikke, hvad fanden, hvad er det den? Jo, det er den eneste, der står åben. Så ser man en snemand. Og man kan skyde på kasserne, og så forsvinder de. Meget dejligt. Og så kan vi simpelthen få det hele til at forsvinde. Og så tænker jeg, at vi lige skal prøve at finde vores telefon frem. Ja, nice nok. Nice. Ved du hvad, jeg tænker bare, at jeg laver noget. Hvis man kommer herhen på mappet, lige her, hvis sådan er det her ting. Yes. Og man så kigger herhen. Så ligner det en... yes. Lad os komme videre til det næste. Og det næste easter egg, det er... Cartoon Network. Og det er jo en stor reference til Cartoon Network. Yes. Lad os komme videre til den næste og den sidste. Og det sidste easter egg, det er noget, der hedder Wax Heaven. Og det er et referat. Hvis du tager om på bagsiden, jeg tror, det er til teater af en art. Jeg er sgu ikke sikker på. Bum bum bum. Men i hvert fald, hvis du tager om på P-pladsen, hvor sagde jeg det? Ja. Så kan man se, at det er en
stor reference til en væg, der også fandt i virkeligheden med Charlie Chaplin. Fandt man hører. Det ved jeg ikke. Elvis Presley og en anden. Ja, jeg kan godt finde et billede af den rigtige væg og lige sætte op på skærmen. Men det var simpelthen alle de easter eggs for i dag. Og vi vil gerne se flere easter eggs, så kan I bare smide et like og skrive en kommentar. Og det skal lige siges, alle kan findes i GTA Online, bortset fra det med affaldet vist. Det kan jeg lige finde ud af. Men ellers vil jeg bare sige mange tak, fordi I så med. Og vi ses en anden gang. Hej.